Hej, jeg hedder Leroy Jeffrey Mortensen. Jeg bor i Helsingør, og siden 2007 og frem til 2050 vil det jo sådan svare lidt 22 års erfaringer med danske myndigheder, der ikke ville kunne tage de forskellige afgørelser i de forskellige Når man ikke selv er udviklingshæmmet, handicappet eller fysisk psykisk handicap selv, og man gør sådan noget over for udviklingshæmmede handicappede personer i det danske samfund, så vil jeg meddele dem om, at de kommer til at betale det fulde beløb og regningen efterfølgende for erstatningskrav. Og jeg hedder Leroy Jeffrey Mortensen. Jeg bor i Helsingør. Og desværre er det jo, når man er under økonomisk værgemål fra den danske stat, så er det jo lidt svært for den danske stat at overholde reglerne for, hvad man må og ikke må økonomisk. Man må ikke bare sådan uden videre selvom en høj. Jeg hedder Leroy Jeffrey Mortensen. Jeg bor i Helsingør. Familieretshuset, Ankestyrelsen, Civilstyrelsen, Justitsministeriet og Boligministeriet og Justitsministeriet og Skatteministeriet og ATP og Udbetalt Danmark, Danske Forvaltning, Danske Bank og Jeg hedder Leroy Jeffrey Mortensen. Jeg bor i Helsingør. Siden 2007 og frem til 2026 har jeg jo meddelt dem om, at udover 2023, 24 og 25 har jeg jo sagt, at det her, det er jo grænsen til chikane for danske myndigheder og den måde, at jeg er. Hej, jeg hedder Leroy Jeffrey Mortensen. Siden 2007 og frem til i dag 2025 er der sket de fejl og mangler ved, at når en økonomisk værgemål ikke må være omfattende i forbindelse med, at min egen advokat har forsøgt at indlægge mig på diverse rigssager. Hej, jeg hedder Leroy Jeffrey Mortensen. Jeg bor i Helsingør, er under økonomisk værgemål fra Statsforvaltningen, Familieretshuset, Ankestyrelsen, Civilstyrelsen. Men jeg vil meddele dem om, siden 2007 og frem til i dag 2025, indtil næste år i år 2026,